Kemmer on ihan kuin polla ja sitten voidaan vaan tehdä. Faktiski se on lähtenä. Tässä on muut. Yep. I told you it was here. Ja, vi er en af andre har det, eller først, eller hvad? Du er nævnt. Ja. Det var svært. Næh. Åh, nu smed det på jorden. Det gav 3.000... Jeg tror ikke, det er så vildt igen, for jeg ved, at de andre de har skiftet til andre ting. Hvor meget giver det i damage? De kan alle sammen tage det, mand. Kan vi det? Jeg har det også. Hvor er det her? Jeg har det også. Hvor ligger det? Why can't I see it? Jeg fik det. One time. Kan det bare ligge på jorden, eller hvad? Kan jeg ikke se det? Det kan være. Åh, der ligger en. Det var den følge, jeg skulle. Hvad fanden? Der ligger.